I værdikæden har vi en upstream og en downstream. Downstream, det er når produktet er udført, og det bare skal sælges til salg og opfyldes på hylderne. Og upstream, det er når produktet skal udvikles. Produktudviklingen foregår af nogle personer, som har stor viden omkring produktet. Og produktionen, det kan være deres eget kakaobønner, hvis det er kakao eller chokolade, eller det er håndlavet. PLC-kurven kan man godt sige er produktets liv. Det er fra introduktion til nedgang. Introduktion, det er den fase, som er starten på det hele. For eksempel er der nogle gange kører nogle trendsetter af produktet, og derfor bliver det til en vækst. Når trendsetterne er købt det, så er der nogen, der tænker lidt mere over tingene, som begynder at købe varen, og så går den hen i modning. Og når folk har købt den valgte vare, så går den ned i nedgang, når der ikke er rigtig flere, der køber varen. Der er også nogle andre PLC-kurve, som man kan se over til venstre. Nogle, der går hurtigt op og går hurtigt ned. For eksempel som Pokémon-kort. De døde ret hurtigt. Ellers er der nogen, der bliver deroppe i lang tid, ligesom iPhones, eller ja, sådan nogle ting. SWOT-analyse. SWOT-analyse, det er, når man skal analysere virksomhedens stærke og svage sider samt muligheder og trusler. Når vi skal analysere virksomhedens stærke og svage sider, så analyserer vi virksomhedens interne situationer, og det er de forhold, som virksomheden selv har indflydelse på, og det er produkter, ansatte, udstyr, økonomi. Sådan, hvis vi nu skal analysere eller beskrive virksomhedens muligheder og trusler, skal vi analysere dens eksterne situationer. Og det er de forhold, som de virksomheder ikke har indflydelse på, og det er for eksempel kunder, konkurrenter, leverandører samt samfundsudviklinger. Internettet giver virksomheden mulighed for at promovere og sælge deres produkt på internettet. Ved e-handel forstås, at virksomheden anvender internettet til at købe og sælge varer til online markedsføring. E-handel udgør en del af virksomhedens promotion, det 4. P.